Går vi i gang. Velkommen til kandidatdag. Lige nu skal vi tage i gang med et oplæg, der handler om kandidatuddannelsen i optometri og synsvidenskab. Oplægget det bliver optaget, så hvis der er nogen, der vil kigge på det på et senere tidspunkt, så kan man få lov til det. Vi lægger det ind på den side, der handler om kandidatdag. Jeg hedder Lene. Jeg er kommet fra studievejledning på Health, hvor vi vejleder blandt andet i kandidaten for optometri og synsvidenskab. Jeg skal lige beklage, jeg kan lige se, at der er sket en lille fejl, jeg kom til at skrive kandidatdag 2020. Vi ved altså godt, det er 2021. Det er vist et lille levn fra sidste år. Men jeg har opdateret slidesene og er klar til lige at fortælle lidt om, hvad er det for en uddannelse, den her. Lige mens jeg lige skifter slide, så vil jeg gerne lige have jer til at overveje, hvad er det for nogle spørgsmål, I har. Hvorfor I er kommet i dag, og hvad vil I gerne have vide? Gennem det her oplæg. Så forhåbentlig, så går jeg i gang med oplægget, og så forhåbentlig får jeg svaret på alle jeres spørgsmål. Men hvis jeg ikke gør, så er der masser af tid til spørgsmål til sidst. Jeg har også tænkt lidt over, hvilken rækkefølge jeg skulle fortælle om tingene i. Og hvis der ligger ud med sådan en lille velkommen, som er det, vi er i gang med nu. Hvor vi også lige får styr på det tekniske, om kan folk høre. Er der nogen derude? Kan jeg finde ud af at tænde min mikrofon? Og det tror jeg godt, jeg kunne. Så det kører. Så vil jeg fortælle sådan lidt de hårde facts om uddannelsen. Hvad består den af? Hvordan er den bygget op? Hvad for nogle kurser skal man tage, hvis man gerne vil læse den her kandidatuddannelse? Så kommer vi over og skal snakke lidt om, hvad for nogle kompetencer man tager med sig fra, hvis man færdiggør en uddannelse som denne her. Og hvilke karriereudsigter kan man sige sig have. Til sidst runder vi lige af med at snakke lidt om, hvordan man bliver optaget på kandidaten i optometri. Og til allersidst, så har jeg nogle slides, jeg gerne vil vise jer, som en studerende fra uddannelsen har lavet. Hun hedder Pernille, hun kunne desværre ikke være med i dag, men hun vil gerne fortælle lidt. Så hun har lavet nogle slides, som jeg viser jer, om hvordan det er at læse uddannelsen. Og som sagt, så bliver der god tid til spørgsmål til sidst. Til at starte med, så vil jeg gerne lige fortælle lidt om, hvad formålet med uddannelsen er. Og det her, den tekst, I kan se her, den er sakset fra studieordningen. Det er sådan, at alle uddannelser, de har en studieordning. Det er det dokument, der beskriver, hvad er det for en uddannelse, hvad går den ud på, hvad skal vi overhovedet med den her uddannelse. Og de starter altid med en formålsbeskrivelse. Hvorfor skal den her uddannelse findes, og hvad skal man lære ved at tage den? Og formålet for kandidatuddannelsen i optometri, det er, at en studerende på et akademisk grundlag udbygger sin teoretiske viden og sin kliniske færdigheder inden for det optometri- og synsvidenskabelige område. Så altså, det kommer nok ikke bag på nogen, at en kandidatuddannelse inden for det her område handler om, at man udbygger sin viden og sine færdigheder inden for det specifikke optometri- og synsvidenskabelige område. Og det foregår på et akademisk niveau, altså det vil sige, at man arbejder med forskning, at det er forskningsbaseret undervisning, og man er tæt på den forskning, som foregår på feltet. Det er også meningen, at en studerende på et akademisk grundlag igen udbygger sin metodiske viden og sine metodiske færdigheder til kvalitetssikring, evaluering og evidensbasering af klinisk praksis inden for det optometri- og synsvidenskabelige område. Så det, en del af det, man lærer på uddannelsen, det er, at man lærer nogle metoder at kende, som kan hjælpe, når man skal lave de her ting ude i praksis. Altså man vil gerne kvalitetssikre de tilbud, man har. Man vil gerne evaluere de praksiser, man har. Og man vil gerne optimere. Og man vil gerne gøre det på et evidensbaseret grundlag. Det er også meningen, at den studerende udbygger sine færdigheder inden for planlægning og gennemførelse af formidling og evaluering af udviklingsprojekter. Altså noget af det, man øver sig i på uddannelsen, det er simpelthen at få øje på nogle udfordringer eller nogle udviklingspotentialer, så bliver man i stand til at planlægge et projekt, der skal optimere eller forbedre de her områder. Man bliver også i stand til at gennemføre projektet, man bliver i stand til at formidle projektet til dem, der har brug for viden om det, og man bliver i stand til at evaluere, hvordan gik det så med det her projekt. Og endelig så er det også en kandidatuddannelse, der kvalificerer til, at man kan videreuddanne sig, for eksempel ved at tage en PhD.
Så man lærer, det man lærer om, det er, man lærer ligesom det akademiske håndværk at kende, som en overbygning på den faglighed, man allerede har inden for optometri og synsvidenskab. Og hvis det skal blive lidt mere konkret, så lærer man blandt andet at beskrive og analysere sygdomme i øjet. Man får noget indsigt i genetiske, molekylære, cellulære og fysiologiske processer, så man kan foreslå diagnoser også. Altså man bliver jo ikke lægeuddannet, men man får noget indsigt i lægefaglighed. Og man lærer også nogle avancerede optometriske undersøgelsesmetoder, og man lærer noget om patientinddragelse. Og så lærer man også noget om menneskers adfærd og reaktionsmønstre ved svagsynlighed og blindhed. Så der er også en ret stor praksisdel i den her uddannelse. Den er bygget op på den her måde. Det her er et skema over uddannelsen, så man kan se, hvad har man på første semester, hvad har man på andet semester, og hvad har man på tredje semester, inden man slutter af med specialet. Og som I kan se, så er det bygget ret ens op. Altså man har en række kurser, hvor man går til forelæsninger, sammen med sit hold simpelthen. Og uddannelsen har bare 4 semestre, hvor i det sidste så er det man bruger på specialet. Og I kan se, der er nogle ret mange obligatoriske kurser. Det er alle de orange. Men der er også et grønt kursus, og det er der, man har valgkursus. Og mulighed for selv at vælge et kursus, hvis man har nogle særlige interesser, eller har noget, man gerne vil styrke sig i. Så kan man sørge for at vælge nogle valgkurser, der hjælper ind i den retning. Og specialet der til sidst, det er jo ikke grønt, men det er på en måde også et rigtig stort valgfag, fordi man må jo selv bestemme, hvad man vil skrive specialer om. Så er det også der, man har en mulighed for virkelig at påvirke sin uddannelse i den retning, man synes giver mening. Hvis man skal snakke lidt om, hvad man kan beskæftige sig med inden for optometri og synsvidenskab, jamen så er det, så munder det ikke ud i sådan en helt et bestemt job. Man siger, så kan du søge det her job, men det munder ud i nogle områder, man kan søge beskæftigelse indenfor. Og det er sådan noget som rådgivning for eksempel på sygehusens øjenafdelinger og måske private øjenklinikker. Det er også sådan noget med, at man kan løse nogle opgaver, der handler om gennemførelse og vurdering af nogle forskellige undersøgelser, der foregår på øjenafdelingerne. Altså man bliver i stand til at kunne se, fungerer det her optimalt? Altså at vurdere, om det er den rigtige måde at gøre det på, samtidig med, at man selv også er i stand til at gennemføre det. Man bliver i stand til at undersøge patienter og hjælpe med tilretning af hjælpemidler. Man kan også løse opgaver som en fagspecialist, for eksempel hvis man er ude i nogle optikere, eller måske hos nogle leverandører, eller nogen, der producerer optometriudstyr. Og man kan også arbejde med selv at ende med at undervise, og være med til at uddanne folk, der skal uddanne sig til optikere på professionsbacheloren. Og hvad kan man sige, den helt generelle akademiske færdighed, man tager med sig, det er det der med, at man kan organisere og gennemføre kliniske udviklingsprojekter og forskning. Altså man bliver i stand til det der med at få øje på et problem, indsamle viden, vælge nogle metoder, der kan hjælpe med at løse problemstillingen, gennemføre hele projektet og evaluere det bagefter. Så det er den sådan generelle akademiske færdighed, man tager med sig, og det gør man på alle kandidatuddannelser. Og lige på den her uddannelse er det jo så inden for det felt, der hedder optometri. Ja, så hvad betyder det, hvis vi skal blive mere konkrete? Hvad kan man bruge uddannelsen til? Og det bud, som der står sådan lidt på hjemmesiden, det er sådan noget med, når man kan arbejde på hospitalernes øjenafdelinger. Det kan man for eksempel, man kan da også arbejde i private øjenklinikker for eksempel. Der er jobmuligheder inden for hospitals- og sundhedsvæsenet, klinisk arbejde, forskning og undervisning. Så det er jo super generelt. Altså jeg tror, der er mange, når de kommer til mig og stiller det her spørgsmål, hvad kan man bruge uddannelsen til? Jeg er jo studievejleder, så tænker de, så jeg spørger hende lige, hvad man kan bruge det til. Og det er et super, super relevant spørgsmål. Men jeg tror, mange tænker, at det, vi har brug for at få vide, det er sådan noget med, de vil gerne have en masse eksempler på, hvad er andre folk blevet? Hvad for et job har folk?
Og så kan man sådan kigge på dem, og så kan man vælge et og sige, nå, så, det, så tager jeg den, og så kører jeg derfra. Og sådan fungerer det bare ikke rigtigt, når man kommer op på kandidatniveau. Altså, en kandidatuddannelse, den uddanner dig og giver dig nogle færdigheder og kompetencer, men den retter sig ikke mod en bestemt, et bestemt job på samme måde, som en professionsbachelor tit gør. Den giver nogle kompetencer, men den sørger ikke for, at du får et bestemt job i sidste ende, eller et job, hvor du får brugt de her kompetencer. Så når man læser en kandidatuddannelse, så har man en anden type ansvar for selv at bruge sin uddannelse, og sørge for at vælge sig ind i en bestemt vej, og vælge noget til, som man gerne vil arbejde med. Så man har lidt et andet ansvar, kan man sige, når man læser en akademisk uddannelse. Når det så er sagt, så findes der faktisk nogle meget gode karrierebeskrivelser på hjemmesiden, så det er ikke, fordi man ikke kan bruge det til noget. Man kan bare ikke nøjes kun med eksempler. Altså min påstand, det er, at det her spørgsmål, hvad kan man bruge uddannelsen til, det er måske ikke det vigtigste spørgsmål. Måske er spørgsmålet i virkeligheden et andet. Måske er det det her spørgsmål. Hvordan finder jeg ud af, hvad jeg gerne vil bruge uddannelsen til? Altså, måske er det, at spørgsmålet handler om, hvad skal jeg selv gøre for at finde ud af det her? Og en måde, man kan gribe det an på, det er ved, at man kan tage uddannelsen. Altså, og så finde ud af undervejs, hvad man vil bruge uddannelsen til. Altså, så man kan vælge at bruge uddannelsen til at finde ud af, hvad man vil bruge uddannelsen til. Det lyder måske lidt omvendt, men det handler om, at når man videreuddanner på den her måde, så er man nødt til at være åben for, hvad kommer der af indsigter undervejs. Når jeg lærer min faglighed at kende på den her måde og på det her niveau, hvad åbner sig så? Både af interesser for mig, men også, hvad viser det sig, jeg egentlig er god til? Hvad sker der ellers undervejs i uddannelsen, som er med til at forme min vej? Så det her lille billede med en mand, der står foran det her store det her netværk af stier, det skal symbolisere sådan hans vej gennem uddannelsen. Hvis vi forestiller os, nu skal han til at starte på optometri og synsvidenskab. Og noget af det første, han møder, det er et kursus i bio. Statistik. Og han regnede med, at han bare ville synes, det var mega kedeligt. Men så viste sig, da han gik i gang med det, at han ligesom lige kom ind i det, at det var faktisk vildt spændende, og han kunne se, at man kunne bruge det for alt muligt. Og lige pludselig åbner der sig en vej i hans uddannelse, som han slet ikke havde regnet med. Altså han får måske endda lyst til at specialisere sig endnu mere den vej. Og så kommer han lidt videre i uddannelsen, der møder han en underviser, som bare inspirerer helt vildt. Hun er en super dygtig forsker. Hun arbejder inden for et meget specifikt felt, som hun bare er vildt god til, og hun er vildt god til at formidle det, og hun er bare sådan, der er super god til at lære fra sig. Og han bliver helt inspireret, og måske får han lyst til selv at blive underviser. Selvom han ikke havde overvejet det før. Så kommer han lidt længere hen. Her skriver han en opgave, og virkelig får fordybet sig. Det er første gang, han rigtig fordyber sig i et emne. Og tænker, okay, det her jeg egentlig havde regnet med, at jeg skulle. Så finder han ud af, at det skal han aldrig nogensinde beskæftige sig med igen. Det var det mest kedelige, han nogensinde havde lavet. Så det var også en vigtig erfaring at gøre sig. Han fandt ud af, ved at skrive en opgave, at det her skulle han i hvert fald ikke bruge sit liv på. Til gengæld kom han lidt længere frem, skrev en anden opgave, hvor det hele ligesom begyndte at spille lidt. Han er kommet måske hen til tredje semester nu. Pludselig kan han se nogle af de metoder, han lærte på første semester. De har sindssygt god mening. De er vildt gode til at hjælpe ham med at forstå problemstillingen. Pludselig kan han se alle mulige løsningsmodeller for den udfordring, han står og er i gang med at undersøge. Og han bliver vildt optaget af det. Og faktisk så optaget af det, han beslutter sig for, at det er også det, han skal bruge specialet på. Og på den måde så fandt han sin vej igennem uddannelsen, en vej, som han ikke havde set fra starten af, men som efterhånden tegnede sig. Og den røde tråd i uddannelsen begyndte ligesom langsomt at komme frem efterhånden, som han lærte sit fag og metoderne og teorierne at kende. Så pointen er selvfølgelig, at det er en super god idé at have en idé om, hvad man skal bruge uddannelsen til bagefter, men man kan ikke vide sig sikker på, at der ikke sker noget undervejs, som åbner nogle nye veje op, og man behøver måske heller ikke gå i panik, hvis ikke man har en fuldstændig klar plan fra starten af. Men
jeg er jo ikke imod eksempler. Altså, jeg er ikke, altså det kan jo være meget inspirerende også at se, hvad andre har lavet. Man skal bare ikke tro, at fordi nogen andre har lavet det, at så er det det, man selv skal. Og man skal heller ikke tro, at fordi nogen andre har lavet det, at så er det det eneste, man kan. Men hvis I gerne vil udforske det mere, så vil jeg foreslå, at I prøver at lave søgninger på for eksempel på LinkedIn og se, er der nogle profiler derude, som har en kandidatuddannelse i optometri, og hvad laver de så? Og hvis I synes, det ser fedt ud, det de laver, jamen hvis I kan have mod på det, så prøv at tage kontakt til dem. Det er også en måde at lave netværk på, det er ved at spørge sig frem sådan, når man kan se, at du har en kandidat i optometri, og det ser ud som om, du har et spændende job nu, vil du fortælle mig lidt om, hvordan du nåede dertil? Det kan måske virke vildt grænseoverskridende, men de fleste elsker at fortælle om sig selv, altså, og det er jo super smigrende, hvis der kommer nogen og spørger, og synes, at det, man laver, er fedt. Og man kan lave lidt den samme øvelse på JobNet, ved lige at kigge på, jamen altså, er der nogle jobopslag derude, som kræver en kandidat i optometri? Er der noget der, som jeg kan se mig selv i? Der kan man måske også få en idé om nogle konkrete arbejdsopgaver, man ville skulle løse, og er det noget, man overhovedet har lyst til? Så det er nogle forslag til, hvad man kan gøre, hvis man trænger til nogle eksempler, og gerne vil have noget lidt mere konkret at forholde sig til. Men det er jo ikke sikkert, at man har det behov. Altså, der kan også være andre grunde til at læse videre, end at man skal have et helt bestemt job. Det kan være, at man bare gerne har brug for en forandring i sit liv, trænger til, at der skal ske noget helt nyt. Måske har man bare lyst til at læse videre. Måske synes man bare, at det akademiske er spændende. Måske er man vild med forskning, og vil gerne beskæftige sig med det, og dygtiggøre sig inden for det felt. Det er mest bare for at sige, at det kan også være en grund til at læse videre. Og så finder man ud af det hen ad vejen. Undskyld, jeg lige hoster så meget. Nå. Nu vil jeg lige fortælle kort lidt om, hvordan man så bliver optaget på uddannelsen, hvis I finder ud af, at I gerne vil søge ind. Det er sådan, at man kan komme ind, hvis man har en professionsbachelor i optometri. Langt, langt de fleste af dem, der bliver optaget, det er nogen, der har en professionsbachelor i optometri. Men en gang imellem, så er der nogen, som opdager den her uddannelse, som ikke har det, men som har noget andet. Et eller andet, der kan sidestilles med det. Og så den måde, man så finder ud af, om man kan blive optaget på, det er ved, at man prøver at søge. Hvis man synes, man har en uddannelse eller et fagligt grundlag, der svarer til en professionsbachelor i optometri, så kan man prøve at søge ind, og så vil uddannelsen vurdere, om de synes, har man samme niveau som dem, der har en professionsbachelor i optometri. Det kan også være, at det er noget tid siden, man har taget sin optikeruddannelse, og hvis man så optages på baggrund af det, så skal man også have haft et kursus i kontaktlinsetilpasning, og man skal også have haft nogle ECTS fra en sundhedsfaglig diplomuddannelse eller en bacheloruddannelse. Og det er fordi, at det kræver ligesom en vis indsigt i det akademiske arbejde, hvis man skal kunne følge med på kandidatuddannelsen. Så de gamle optikeruddannelser, de havde ikke det der akademiske spor på samme måde, som en professionsbachelor har det i dag. Ja, og så for lige at uddybe lidt, så altså, der kan efter individuel faglig vurdering gives dispensation til optagelseansøgere med tilsvarende faglige kvalifikationer. Altså, man har en optikeruddannelse, og man har noget, der minder om de her ting, har videreuddannet sig lidt sidenhen, jamen, så kan man søge ind. Så egentlig det handler om. Og hvis jeg har nogle flere spørgsmål lige præcis til det her med optagelse, så skal I bare kontakte dem i optagelse. Jeg lægger lige et link ud i chatten om lidt til der, hvor man kan komme i kontakt med dem fra optagelsesvejledningen. Lidt mere om optagelse. Det er en ret lille uddannelse, der optages ca. 25 studerende på uddannelsen om året, men det kan godt svinge lidt. På nogle årgange er der kun 15, og der har også været en årgang på et tidspunkt, hvor der var 30. Med mindre man ikke lever op til optagelseskravene, så er der virkelig gode chancer for at blive optaget. Fordi det er et lille optagelsesfelt, der er. Så er der som regel pladser til dem, der ønsker at læse videre.
Og I skal lige huske ansøgningsfristen, som er 1. marts. Og så vil jeg bare lige sige til sidst, at vi har jo en side, hvor vi fortæller om, hvad det er for en uddannelse, som kan gå ind og kigge på, og er meget velkommen til at kigge på det. Og I er også altid velkommen til at kontakte mig. Jeg sidder ude på instituttet, eller ude på fakultetet, og vejleder dem, der er optaget. Men jeg kan selvfølgelig også vejlede, hvis I har spørgsmål til indholdet af uddannelsen. Hvis I har spørgsmål til det mere sådan tekniske omkring optagelse, så vil jeg foreslå, at I kontakter optagelsesvejlederen. Men lige inden jeg lægger linksene ud, så vil jeg lige vise jer de der slides fra Pernille, som er optometristuderende. Og hun svarer lidt på de her spørgsmål. Hvorfor var det, hun valgte at læse optometri? Og for hende så handlede det om, hun havde lidt svært ved at finde et job, lige efter hun blev færdiguddannet. Og det, så ville hun egentlig hellere læse videre. Fordi hun har egentlig hele tiden tænkt, at hun skulle det på et tidspunkt, og så kunne det lige så godt være det. Hun har vidst det hele tiden, fordi hun har det her vidensbehov og er nysgerrig efter mere viden. Og det hun godt kan lide ved uddannelsen, det er, at underviserne er dygtige og passionerede, og de brænder for at dele deres viden. Hun kan også godt lide fleksibiliteten. Det er jo en anden type uddannelse at læse en kandidatuddannelse, end det er at læse en professionsbachelor, fordi det er ikke lige så meget sådan klasse, der er ikke undervisning sådan fra 9 til 4 hver dag. Det foregår på en anden måde, som jeg kan vise jer lige om lidt, hvor I får et eksempel på et ugeskema. Og det betyder altså, at man kan planlægge rigtig meget selv. Og der er mange, der har arbejdet siden af, og så planlægger man selv, hvornår man vil forberede sig til undervisningen. Hun synes også, det er dejligt, at der er plads til både det faglige, eller det faglige, kan man sige, det akademiske og det kliniske. Ja. Og der er en god vækst mellem teori og praksis. Og her er så Pernilles eksempel på, hvordan en uge ser ud. Det varierer lidt efter, hvilken semester man går på, men man kan regne med, at hvis man har 3 kurser på et semester, så har man nok også 3 undervisningsdage, hvor man skal møde frem med noget forelæsning og måske noget holdtime bagefter. Og der er både undervisning på universitetet, og så er der også undervisning ude på på Skype. Og Pernille, hun synes, at studielivet fungerer godt, fordi man bestemmer selv, om man har tid og overskud til at deltage i de sociale ting, der foregår. Det er de studerende selv, der sørger for det. Altså, der er ikke ligesom, der er ikke nogen undervisere, der sørger for, at de holder en café eller holder en fest. Men hvis der er nogle studerende, der har mod på det, så er der gode muligheder for at få arrangeret noget, enten med et fagligt afsæt eller et rent socialt afsæt. Og så er der jo også noget socialt i at forberede sig sammen, lave noget gruppearbejde, og måske spise frokost sammen, og hvad man ellers kan finde på. Ja. Og så får hun også lige nævnt det der med, der er ret meget, der er en del læsning, og nogle gange er det også på engelsk. Men Pernille skriver, I behøver ikke at frygte, fordi så svært er det heller ikke det engelske. Jeg ved, at der er nogen, der godt kan være lidt betænkelige ved den del af studiet. Så det var lige et lille indblik i hverdagen for en studerende. Nu vil jeg egentlig gerne åbne op, hvis der er nogen, der har nogle spørgsmål. Så kan I bare skrive dem i chatten. Og mens I lige overvejer, om I har nogle spørgsmål, så deler jeg lige de der links med jer. Kan I se dem derude? Så kan I lige skrive ja i chatten. Godt.
Og hvis I har nogen som helst spørgsmål eller overvejelser, så er I bare meget velkomne til at skrive. Nå, men det ser faktisk ikke rigtig ud, som om at I har nogle spørgsmål, men det er også helt i orden. Altså, som I kan se, så har jeg linket til optagelsessiden, som er der, hvor man kan både se, hvordan man søger, altså hele den proces med ansøgningsskema og alt det der. Og så har jeg linket til den side, der handler om uddannelsen optimisering og synsvidenskab. Og endelig har jeg også linket til kursuskataloget. Og inde i kurskataloget, der kan I søge alle de enkelte kurser frem, så kan I se, hvad handler de mere specifikt om. Og man kan også se, hvad for en type eksamen er der, for eksempel. Nu kan I se, at der er spurgt om, hvis man godt kunne tænke sig at arbejde på sygehus, bliver mine muligheder bedre af at tage en kandidat? Altså, det er sindssygt svært for mig at svare på, fordi det kommer jo helt an på, hvad er det for en arbejdsopgave, du skulle varetage på det sygehus. Altså, men udenbart vil jeg tænke, ja, fordi du kommer til at have en indsigt i sygdomme og behandlinger på en helt anden måde, og du kommer til at få noget erfaring fra klinikken simpelthen som en del af din uddannelse. Så mit umiddelbare spørgsmål vil svar vil være ja, men man kan, men det kommer også lidt an på, hvad du gerne vil lave på sygehuset. Ja, så det er svært at svare helt præcist på, men du får i hvert fald nogle færdigheder, nogle indsigter og en fornemmelse for det arbejde, der foregår ude på sygehuset, ved at tage uddannelsen og få nogle kontakter med det miljø. Så jeg kan ikke tro andet end, at det er ja, men igen, det kommer an på, hvad er det for en type stilling, du sådan vil sigte på. Ja, det var lige det svar, jeg lige kunne give lige nu. Og det er jo også noget, du vil kunne, altså hvis du ender med at tage uddannelsen, så vil det også være noget, du kunne sørge for at kvalificere dig til undervejs, når du fik mere indsigt i, hvordan fungerer det ude på klinikkerne og på afdelingerne ude på sygehuset. Ja, det var et godt spørgsmål. Men jeg tænker egentlig, at hvis ikke der er flere spørgsmål, så vil jeg lige slutte af med at sende jer vores mailadresse til den studievejledning, jeg arbejder i, som er herude ude på uddannelsen. Så fordi hvis I har spørgsmål til sådan noget med uddannelsens indhold og kurser og de der ting, så giver det god mening, at I skriver til os herude. Mens at hvis det er spørgsmål til optagelsen, så vil jeg henvise til optagelsesvejledningen. Så, men nu er den ude i chatten, vores mailadresse, så kan I lige gemme den, hvis I får brug for at spørge om noget på et andet tidspunkt. Men ellers, hvis ikke der er mere, så tror jeg bare, jeg vil sige tak, fordi I kom, og tak for spørgsmål. Og jeg håber, I siger til, hvis I får brug for mere hjælp eller vejledning.